Der habe ich alles Elektromotor. Der habe ich alles neue Musik. Der habe ich alles Elektromotor. Das hat ein Elektromotor. Also willkommen zu der Brandgeldsamtheorie. Kipo Elektromotor. Elektroniken bag om alt det. Elektromotorer der. L-line. Til de bordmaskiner. Den moderne elektromotorer. Hvad var det, man kaldte det? Elektromagnetismen. Det er bare flot. Elektromagnetismen. Ufattelig. Den moderne elektromagnetismen. Den er pakket ind. En masse kugler. Det er nogle af mine gamle kugler. Små kugler. Ja, det er nogle af mine gamle kugler. Jeg har været i vandet lige. Nu er der bare kugler i. Og så har vi galt os elektromagnetik. Der har vi en motor. Der har vi også en magnet. To magneter. Elektromagnetismen. Vores fine motor. Hvad det virkede sidste gang. Og så har vi vores vindmølle derovre. Det er sådan noget, jeg ved. Det er magnetisk. Nu begynder der din bordmaskine, det kan jeg da se. Tandhjul, elektromagnetisme, nej, det der. Den, det var bare motoren. Det her, det var bare... Nu begynder der din bordmaskine. Nu kan jeg se, det begynder at din bordmaskine. Her har vi vindmøllen. Også en gammel motor, vi har pillet ud. Nu er der ikke så meget vind i dag. Og så har vi også flere motorer her. Jeg får boremaskiner og sådan noget. Pillet ud af forskellige boremaskiner. Forskellige oplæggere. Okay. Her har vi en af de første boremaskiner. Nu begynder det at ligne noget. Ja, nu begynder det at ligne noget. Det var måske de første. Jeg ved godt, den er gammel. Men den virker på stadig. Det er nok en af de første, der er rigtig. Men
Men hold kæft, den er gammel. Prøv at se. 2,7. Og hele den. Mål, det er jo ingen, der kører med sådan noget gammel noget. Nu hedder det 18 volt. Eller... Så er det lidt mere tidssparende, men stadig forældet. Så kommer vi lidt højere op i arkivet. Måske stadig lidt forældet. Jeg kan se, det er stadig samme ampere. Nu tror jeg, de hedder 18 volt eller sådan noget. 18. Volt. Ja, nu hedder de bare 18 volt. Ampere. En blæk og dækker har vi her, sådan. Sådan er den. 12 volt og 1, den okay. Og så har vi den anden lige her, der ikke står mere på. En blækker dækker. Det kan godt være, at det er en 12 volt. Og hvis jeg kunne få batteriet af der, så ser batterityperen jo sådan ud. Og de andre er det meget vist. Den virker sådan. Den virker. Nu virker den. Fed lille blækker dækker. Fed maskine. Men så har vi også en børst her. Altså en grøn børst, blå børst. Står den lige i Schweiz. Så kan vi se batteritiden der, ja. Pille lidt af ledningerne der. Nu er det lidt gammelt. Der har vi vist også en power der. Jo, power der. Power 18 volt. Den har jeg også pillet. Nu skal vi lige lave lidt om. Så har vi nogen her med ledning på. Ledning der. Lad os se. Den er fra 84. Original Bosch service. Eller var det den anden? Jeg havde også en anden. Der er en af dem, der er fra 84. Jeg tror sgu det er den her. Men den anden ved jeg ikke, hvor gammel er. Men se. Den er til de der bils der og sådan noget. 84, og den der kender jeg ikke, men det er jo original Bosch service, 84, dato, det hele. Den pillede jeg motoren ud af, den er jo brændt sammen. Altså, den er jo fuldstændig brændt sammen. Det var også en debat, men den er gammel. Der skulle også være ledning på, men den brændte desværre sammen. Motoren er sådan væk og sådan noget. Krosset sammen. Så tager vi lige et smut tilbage i tiden. Før det der elektromagnetisme kom med tandhjul og sådan noget. Den, det kan godt være, at den er gået lidt i stykker. Altså her har vi jo tandhjul. Sådan noget. Før alt det der moderne elektromagnetisme, så har vi jo også den gode gamle der. De findes stadig.
håndsvingeren der. Jeg byggede selv en model. Altså, her har vi jo to gammeldags håndsving og sådan noget. Med håndsving og sådan noget, de virker stadig. Men der er jo ingen, der gider at bruge sådan noget værktøj længere. Folk vil hellere bruge elektromagnetismen i dag. Hvad gør vi uden elektromagnetismen? Vi har nok stadig gået rundt med sådan nogen eller sådan nogen. Nostalgi, som man siger. Det er nostalgi og sådan noget. Og man ved da, hvad en skruetrækker er. Og så her har vi falkesæt et eller andet. Nostalgi. De findes sgu stadig. Altså jeg bruger dem da tit til at lave noget med. Den bedste er nok den der. Den er på hele søgerhjem. Jeg efterligner dem bare. Altså jeg har selv lavet nogen. Efterligner dem. Meget i store skala, hvis jeg kan finde dem bag. Så bliver vi lidt i nostalgiens verden. Så har vi nogen her også. Lidt bedre. Jeg lavede også nogen selv og sådan noget. Ja, de er nu ikke. Nostalgi. Hvis det ved man, det er jeg. Ligesom de gamle. Nostalgiens verden. Du kunne lide, hvad vi lavede. Så kunne lige ind og give klok på den der lille abonnerklok. Så ding ding, det koster jo ikke noget. Og du er altid inde på Morgens Handicap-kanal. Du er altid velkommen til at kigge forbi, hvad vi laver og sådan noget. Og hvad du synes om, så giv lige et subscribe og det der opad. Så vil vi blive rigtig glade. Husk, du har tjekket på Morgens Handicap-kanal. Og hvis du ikke følger os, så synes jeg, at du lige skal klok, ding, ding. Så ses vi i næste fede video.